Goddag, Shiki Bonsai Danmark. Vi er på Yamadou-jagt hos en af vores venner her i grænsen til Norge. Ude på hans land her, så kan man se her, hvor nemt det er at trække træerne op i jorden. Og der skal jeg ikke mere til det her, og så ligger rådklumpen. Hele det her stykke her, det er lige til at komme ind på det. God aften.